Den kan komme, når jeg på Snapchat ser, at mine venner har hygget sig uden mig. Den kan komme, når mine forældre siger, hvor stolte de er af min storebror. Den kan komme, når min kæreste snakker med andre piger. Jeg vil være den talentfulde. Jeg vil være festens midtpunkt. Jeg vil være den sjove og den selvsikre og den, som alle kan snakke med. Jeg vil være den bedste.